I sidste uge, der forsøgte jeg at gå 20-0 med Harry Maguire som den store stjerne på holdet. Det gik ikke så godt, tror jeg, endte med 7-8-0, og så gik det galt derfra. Så den her uge, der har jeg en ny challenge til mig selv. Og den er ikke sværere end i sidste uge, hvor vi ikke klarede det så godt. Så jeg er spændt på, hvordan det går den her uge. Jeg skal nemlig gå 20-0 med 11 målmænd. Så det bliver rigtig spændende, hvordan det kommer til at gå. Og hvis I kan lide de her Champ Challenge videoer, smid en like, og jeg eventuelt smid en kommentar med, hvordan jeg skal prøve at gå 20-0 næste gang, medmindre vi skal eksperimentere, prøve noget nyt. Jeg har faktisk nogle idéer, der kunne være ret sjove at lave, men det kan vi lige vente lidt med. Det her, det har været undervejs i lang tid. Den her Pepe Reina SBC, den er rigtig, det var en objektiv fra faktisk. Check SBC, gammel. Der har været en grind. Der har været nogle spillere, der skulle købes, nogle spillere, der skulle laves, lige siden Shapeshifters kom ud, hvor man for første gang nogensinde kunne have målmænd i marken. Og ja, de har været så geniale, jeg skal bruge 10 markspillere, fordi jeg kunne bare tage en målmand på mål. Jamen, det blev så selvfølgelig Ter Stegen, fordi han lige gav nøje lidt kæmpe. Fordi det hedder trods alt, at jeg skal have 11 målmænd til alle, der siger, hvorfor har du ikke bare Kyle Walker og sådan noget på mål? Fordi han er normale markspillere. Det skal være 11 normale målmænd. Så jeg skal kun bruge 10 markspillere, 10 SBC'er eller objektes eller sådan noget, så udgiver de 9, og så er tvunget til at bruge Campos eller Campus eller ja. Så det er jo lidt irriterende, fordi ellers så, jeg kunne lige så godt have lavet den her video i sidste uge, men jeg tænkte, ej, der er lige en uge mere. De må udgive bare én målmand. Så det er lidt ærgerligt. Ellers så er resten trods alt målmænd til daglig. Jeg har hørt gode ting om den her Peter Cech foran. Samme ser jeg frem til. Manuel Neuer, lidt det samme, har mødt ham. Han er irriterende at møde. Så der er højde på holdet. Det er en god stats, de render rundt med. 20 kæm, det kunne være. Jeg prøver så at switch lidt op, så det bliver sådan 3-2 den her gang. Ikke noget 3-5-2, det tror jeg ikke er rigtigt. Det tør jeg ikke, føler jeg af en eller anden grund. Det her, det er bare så basic information. Det er nemt for de her målmænd at forstå, hvad det er. Og så ved jeg heller ikke, hvem der skulle have været den offensive midt. Jeg gad ikke have Campos derinde, så ham har jeg altså bare fyret på en venstre bak. Lidt en ligegyldig plads. Jeg føler, hvis jeg spiller 3-5-2 eller sådan noget, så vil han få en ret stor rolle lige meget, hvor han var. Her, der er den lidt ligegyldig. Så ham Ochoa på baksen, Martinez og Buffon center baks. Det er så mærkeligt at sidde og sige. Milinkovic Savic og Lloris, det bliver næsten ikke meget bedre end på midtbanen, så det ser jeg frem til. Bravo Reina, jeg ved ikke, hvor meget skal forvente dem, men Cech og Neuer på toppen, det er dem, der skal carry. Altså, de to, og så de to midtbanespillere. Jeg føler egentlig også, de to centerbacks, sådan lige midten, der står jeg godt. Det kan være andet løbende, fordi planen er selvfølgelig at gå 20-0. Så ja, lad os komme ind til første kamp. Kyle Walker, femmands Martinez. Okay, han laver også en lille målmandstallet der, eller hvad? Med Cech også på toppen. Men femmands første kamp, det magtede jeg ikke lige. Ja, slår du bare indlæg. Dem tænker jeg godt, vi kan clear. Vi har en gennemsnitshøjde, jeg ved ikke. 1,95 eller sådan noget, føler jeg. Ja, altså, okay, goddammit, Campos, du skal trække den ned. Lige ind her. Reina. Pepe Reina. Pepe Reina! Bang, let's go. Jeg må jo være en maskine på hjørnet. Det er Cech med hjelmen. Det skal bare være mål, så. Bang, Peter Cech. Hvorfor? Den skal bare ind, den der. Oj, Cech. Han er fri hernede. Scoop til. Det var ikke et scoop til, men det er lige meget. Cech på tavlen, 2-0. Cech. En vending. Det er smukt lavet. Og Neuer også med vending. Den offensiv er varm. 3-0 og et quit. Og bang, så vinder den. Er der bare ikke nogen, der har normalt mål? Men hvad er det for et hold? Jeg er så forvirret. Var det normalt Busquets? Er det free win? Nej! Giv mig den bare. Okay. Vi tager det. Alle sejre tæller. Var vores 2-0. Kamp 3. Har han faktisk en normal målmand? Nej, selvfølgelig ikke. Et hold. Låne spillere og SBC'er. Ja, okay. Player to watch Campos. Af alle spillere, jeg har på holdet, så går det med den eneste, der rent faktisk ikke er markspiller. Okay, check. Du scorer lige den her gang. Den ligger der. Der er mål. Hvad? Kan Walker engang ret høj? Oj, bravo. Den tog han da ikke. Altså, de nye kort i FIFA, jeg synes, de er mærkelige. Nej. Det der, det skete simpelthen ikke. Jamen, så er det der også umuligt. Med de chancer, jeg har haft, så gør han bare det der. Det er det, jeg vidste bare, jeg skulle have scoret tidligt. For det nu er bagud, og så nu er det lige pludselig ikke så godt. Kom nu, du må ikke give ham den plads. Han har bare lidt fundet ud af, at min venstre bak ikke rigtig kan spille. Ja, han kan ikke rigtig spille venstre bak, så nu kører han bare ud den side. Sådan der. Ja, og så kort hjørne, og så er vi tilbage. Eller ikke helt, men vi er på vej tilbage. Der, så er det nu. Bravo. Der, det er så godt lavet, check. Det er så godt lavet. Nøja! Den afslutning, den var lort, og det ved du. Nu har vi Lloris herude. Og den ligger der, og bum! Nej! Den skal ind! Det mener du ikke. Det gør I ikke. Defense, please. Defense! Tag stikken. Du er en fornøjelse. God bold. Nå ja. Okay. Nu tænker vi os godt om.
Jeg er ikke driblet forbi Militao én gang den her kamp. Ja, sådan der. Bare væk fra ham. Scoop turnet. Sådan der. Så er vi foran comebacket fulden. Så det her, det er lige pludselig godt spillet. Nu er vi der. Bum. Det er jo de sidder fremragende. Lad mig nu bare leve en gang, og så lidt lop. Den havde du ikke set komme, hva'? Bro, Nøya, han er varm. Det er godt lavet. Rouletten her. Så satte vi ham endelig. Så fik vi da også sat hele holdet. GG's. 5-2. Og så, ja hvad? 3-0. 3-0. Normal målmand. Okay, samme målmand som mig. Og et meget svedigt hold. Hallo? Hallo? Hallo, Karan! Okay, vi chiller. Flere... Jeg skulle bruge det her målmandshold for lang tid siden. Det er jo OP, det her. Okay, Donnarumma, tremands. Okay, det kan faktisk blive... Det er faktisk et sjovt hold. Okay, fedt nok. Jeg tænker, jeg kan give free win. Ja, det var et sjovt nok hold, så spændt på, hvad for en kamp det bliver. Jeg tænker, det bliver en lortekamp, hvis jeg kommer bagud for kickoff. Goddammit. Måske bliver det ikke så sjovt alligevel. Der. Det er godt lavet. Bravo. Bravo! Altså, han er jo fremragende bravo. Let's go. Hello, Reina. Reina. Reina! Han danser på ham. De er altså varme, dem her. Luri. Fortsæt. Ah, tjek over til her, tjek over til her. Vi kører højere om, og Peter, tjek. Så nemt kan det gøres. Og 5-0. Hold da op, jeg spiller faktisk godt. Den vinder vi. Luri, du er en målmand. Ja, godt. Tjek, du er venstre benet. Og tjek, du er også en maskine. Hænderne. Det er godt spillet. Og jeg håbede ikke, han spottede løbet, men det gjorde han. Færdig. Altså, han tager ikke keeperen ud. Det er virkelig min fordel. Bang! Umuligt! Umuligt! Så rammer den stolpe og overlægger. Jamen, jeg er da simpelthen også bare så uheldig. Top Buffon på tur. Jeg kan lide, har han faktisk også skills? Nej, det er lige meget. Buffon? Så kører vi den. Buffon! Come on! Det er godt lavet, check. I to omgange. Sådan der. Han er synes varm. Det der venstre ben der. Sheesh. Så går man i prime Barca mode. Så skyder vi lige midt på keeper, fordi det er det eneste, man kan gøre i den situation. Jeg er så varm. Folk frygter mig. Det er helt tydeligt. Vi tager den. Det er godt lavet, check. Og det er bravo igen. Det begynder altså. Hvis den her bliver vundet, så er det 7-0 allerede. Og han pauser. Jeg siger bare. Jeg er varm lige nu. Ja, ud med den, ud med den, ud med den. Endnu en sejr. Let's go. Og der er bare ikke offside. Ballen udenom. Og Pepe Reina 1-0. 3 minutter skal der gå. 3 minutter. Ja, når jeg er afsted. Op i fart, op i fart. Brug fysikken. Brug fysikken. Jamen, det er Frimpong, han har ikke skyggen af fysik. Det er skidt, men han er dog hurtig. Giflings. Kigger på bagerste. Og sparker den bare ind derfra. Hvad? Okay. Nej, kom nu, Tua. Brug din fart. Nej, nej. Vi lever. Lidt nu. Ja, videre. Det er gegenpres, når det er bedst. Og så er vi foran igen. Det er smukt. Det er jo fint lavet. Det er fremragende. Nej, hvor var det sygt. What bravo er jo fuldstændig vanvittigt. Sådan der. Så chiller vi. Check. Han skal jo helst over til venstre benet. Så meget plads skal du ikke lige give hans venstre ben. 3-1. Der er plads. Rain. Wow. Ja, ved du hvad? Quit. Please. Ja, tak, mand. Og lige inden pausen. Lidt mærkeligt tidspunkt. Boys. Endnu et. Det er det tredje free win. Hey, the game is the game. Don't hate me, okay? Lad os se, hvad han har at byde. Han har lige sådan Lehmann Tifoen, bro. Du ved, har du lige sådan Lehmann Tifoen, er du ikke typen, der nogensinde har givet free win. Det ved du bare. Ja, meget fedt hold, du. Come on! 10-0! 10-0! We move! Det her målmandshold er OP. Det er OP, mand. Foden? Han må være City-fan. I know mine United. Men hvad? Okay. No. Mbappe rykker langt. Der var han, Mbappe. Der var han. Foden. Han dumte sig der. Jeg dumpede mig. Goddammit. Hvis det er 3-0, kunne det godt se GG ud. Jeg blev loppet. Okay, vi lever. Fint nok.
Ja, de tæller alle sammen. Det var selvfølgelig med vilje. Det kan der ikke være to meninger om. Nøjer, han står der bare. Jeg behøver sikkert ikke stress. Jeg har egentlig god tid. Så tjek afsted. Lige over til venstre. Og så er vi på 2-2. Det er det, jeg siger. Bro, Nøjer står der bare. Det er virkelig nasty mål, han laver. Jeg elsker det. Åh, vi satser. Han twitter den. Og... Åh, jeg oversatte også alt for meget der. Jeg tror faktisk, jeg kunne blokere den. Kunne jeg så ikke. Så simpelthen bagud igen. Efter alt mit hårde arbejde. Se, det der, det giver ikke mening, at den bare flyver igennem Lloris. Det der, det fatter jeg ikke. Så Lloris, hvad laver du? Er du ikke den der højst... Åh, Donald. Er du ikke den der højst rated? Og så er du bare en C, du endda anfører. Tag dig lidt ansvar, mand. Ej, 12 minutter bagud med 2. Er det GG's? Er det GG's? Leao. Nej. Ah, jeg var rent faktisk med. 10-0, bagud 2-0. Laver comeback 2-2. Og så gik det ellers bare galt. Jeg synes stadigvæk, jeg kan være stolt. Altså, jeg 20 kæm, 11 målmænd og 10-0. Jeg vil så også sige, jeg har muligvis også fået 4 free wins. Men det er en sejr, en sejr. Okay, få den. Shit, det kort. Jeg trash-talkede det kort inden kampen. Man har bare kørt mig over. Her slutter det. Ah, så 10-0 slutter det. 10-1. Og ingen 20-0, desværre. Så det blev ikke så 20-0. Så det vi gjorde, vi spillede bare lige op til 11. Og så tager vi de rewards, der kommer med. Og så kan vi lige lukke på det. Det bliver de her player picks. To muligheder med 84+. Hold da op. Virkelig. Kiesa. Og så 2 91+. Kun 3 muligheder. Jeg forventer ikke noget som helst. Der er bare helt ærlig. Sådan. Jeg har været lidt mere gassed for 2 måneder siden. Og... Yay. Hold op. Og så lukker vi på en 125. Hvor der er walkout. Frankrig angriber. Hvad? 91 rated Benzema. Jamen bare havde det mindste været sådan 80k eller sådan noget. Nå. Lad os kigge på, hvad endte vi på statsmæssigt? 14 kamp. Hvordan 14 kamp? Nå, det var fordi jeg spillede videre efterfølgende. Åh, det skulle jeg ikke have gjort så. Jeg skulle bare være stoppet efter 10. Jamen tjek med 10 mål. Reyna med... Jeg fik også mange free wins, så det vil faktisk have været imponerende, hvis deres stats var sådan vanvittigt gode. Nøjer med 8. Bravo. Det er sikkert ikke ret højt. Nej, det er det ikke. Men han var stadig vanvittig. Ja, det begrænser hvor gode stats man kan nå at få med sådan 6 free wins. Men fedt hold. Fed challenge. Desværre fuldførte jeg den ikke. Der skulle også meget til. Så må se, om jeg finder på en ny challenge til næste uge. Så med det, jeg vil nå til vejs ende på endnu en weekly challenge. Hvis du kunne lide den, smid like, subscribe hvis du er ny. Ses vi igen næste gang. Hej.